God aften og hjertelig velkommen til nyhederne. I nat skete der en skelsættende begivenhed for de danske borgere. Venstre og højrefløjen mødtes på midten og indgik et forlig, som kommer til at ændre socialpolitikken for alle danske borgere. Vi har en reporter på stedet, og jeg vil nu stille over til Elisabeth Nielsen, som står over i kulden foran Staunings lejlighed. Og tusind tak til dig, Kirsten Hjort. Ja, jeg står her på hjertet af Kanslergade, hvor alt dramaet fandt sted. Thorvald Stauning, vores statsminister, har netop forladt bygningen med resten af forlivets debattører. Det var tydeligt at mærke udmattelsen efter 18 timers lange forhandlinger med cigaretrøg osv. Men man kunne stadig godt mærke humøret, derfor vækstede et par ord med hr. Stauning. Det var alt herfra. Videre til dig, Kirsten. Tusind tak, Elisabeth, og hjertelig velkommen tilbage i studiet. Jeg har i dag fået 2 eksperter med. Den første er hr. Staunings rådgiver. Velkommen til Grete Holst. Tak. Og den næste er Munks rådgiver. Velkommen til Stine Møller. Tak. Hvis vi starter med dig, Grete, hvad er det så, forliget omhandler? Det omhandler en lang række politiske spørgsmål, der tidligere har været ubesvaret, men som vi nu er kommet til enighed om. Og såsom vinterhjælp til de arbejdsløse, f.eks. nedsættelsen af kroneværdi, og dermed en lockout, og strejker blevet ulovligt gjort 1 år frem. Tusind tak for det, Grete. Jeg tror, at de danske borgere har fået en bedre forståelse om forliget. Stine, kan du så fortælle mig, hvad der menes med, når Grete fortæller, at der er blevet nedsættelsen af kroneværdien? Det vil jeg hjertelig gerne. Jeg kan fortælle dig, at undervisningsministeren Munk ikke tog det garantere sådan en ændring i Bytort England, blandt andet den her engelsk-dansk overenskommelse. Faktisk blev forhandlingerne på et tidspunkt så ophedet af venstrefløjen, tog deres jakker på, og de var på vej ud af døren. Men vores kære statsminister, hr. Stauning, var så klog at byde venstrefløjen på glas whisky, og derfor efter kom de til enighed, som omhandlede den her risiko ved kronenedsætningen, som ved erhvervsmæssig grunde var yderst nødvendigt. Tusind tak til det, Stine. Jeg vil gerne takke jeres deltagelse, både Grete og Stine. Og med disse ord med disse indslag siger vi tak for i aften. Jeg får nu at vide i min øresnegl, at Hitler har overtaget magten i Tyskland. Se mere om det kl. 21 på nyhederne.